Fuck. Hej alle sammen, med den her, velkommen til den her video. I dag skal jeg lave en vlog sammen med min gode ven, Jonas. Rip Jonas, du var langsom. Øv, fuck dig, det er løbhjul. Og lige nu så kører vi på løbhjul, og vi er på skolen. Hej Jonas. Hvordan går det? Det er godt, kom fint. Ja, vi kører på løbhjul her. Men hvordan med dig? Hvordan går det med dig? Det går da også fint. Går det fint? Ja, det går. Okay, det går fint. Jamen, hvad skal vi nu? Bare køre hjem. Så skal vi hygge. Hygge og hygge. Trylle rylle. Hej, K. Vil du være med på YouTube? Hej, Kåle. Farvel, K. Vi kalder ham for K, men han hedder rigtig Martin. Hej. Nu skal vi bare se at komme hjem af, så vi ses. Jonas. Lad være med at tage selfies, du er grim. Se det bare. Lige mod Emil. Prøv lige at kigge det her. Nej, nej, nej. Jeg skal se, når han fjerner sin kat. Nej. Virkelig. Jeg er så smuk. Se det bare. Når han fjerner sin kat. Ja. Hold lige kæft. Rip. En tommelfinger. Nå, men lige nu, så er vi hjemme hos Jonas. Hej Jonas. Hvad så? Jonas. Dun, dun, dun. Kæft, du klart mig. Fucking fed mave, man. Prøv at se, det er noget dælle, man kan bare se. Hvor er den mobil? Nå, den har du på her. Hvad laver han op selv, man? Nå, men prøv at se det her værelse. Han har sådan en rigtig flot plakat her. Er den ikke mega fed? Ja, okay, I spørger selv. Spørg dig selv. Det er sådan en lille nunde, eller hvad fuck det nu er. En gutter. En gutter? En buddha. Nå, tror du en gutter? Fordi det, der er jo kun én, så fuck. Ja, okay. Det er sådan lidt computeragtigt. Ja. Sådan en lortecomputer med to skærme og sådan en rib. Fuck. Hvad fanden er det? Rorte BH? Ja. Puha. Hvor ulækker. Eller så er det simpelthen baller. Fordi de er så store. Og sådan lidt højtaler, den du bare ikke så lidt fucked. Sådan skam. Det ved I. Det er parfume, der er lidt fucked. Rigtig drengeværelse. Okay. Se det her, ham. Nej. Det er sådan noget møg. Så han har to mennesker, der hænger. Og de vil bare ikke ned. De sidder sådan fast. De vil ikke dø, nemlig. Sådan to mennesker. Nå, men vi kommer hjem. Nu skal vi bare spise lige lidt. Så hej. Okay, så, nu skal vi se til maden, simpelthen er færdig. Kom så, Jonas. Oh my god. Hvordan går det med maden? Hva? Det går perfekt. Jeg er lige ved at kalde og kalde på min køkkenassistent, og hun kommer ikke. Okay, hvad gør hun godt med jeres film? Lige opstalt, ikke hun? Ja. Se, nu er jeg lige ved at ordne en porre. Mm. Så skal man jo lige tage det yderste lag af. Ja, okay. Det skal ikke være et madprogram. Jo, kun nu, det er jo en blok. Nej, så skal man lige skære ned igennem sådan her, ikke? Og så skyller man under vandhanen. Yes. Voilà. Plejer der ikke at være jord inde i så? Jo, lige præcis. Så kan der godt være jord herinde i kanten. Ja. Skal jeg demonstrere? Ja. Sådan der. Så kører man lige kun til midten, eller så skærer man den jo over, ikke? Ja. Så det er ind under hanen her, og så skal man tage det her yderste lag her og lige sådan ned. Fordi jeg gør, at sidde lidt jord lige der, ikke? Ja. Ja. Nu er det. Okay. Yes. Så hvad nu? Tak for nu. Yes. Hej. Hej. Okay, vi gør på Jonas' værelse igen. Var det ikke kedeligt, hva'? Jo, det var kedeligt. Hvad laver mad? Okay, jeg kommer lige med. Jeg skal lige optage hans mor og lave mad. Okay, hej.
Okay, jeg er i gang med at afslutte min vlog. Så jeg skal hjem, og så skal jeg i bad, og så skal jeg bare få det sove. Sådan, der skulle det. Så godnat. Hej.